Jeg lige smutte en tur ud til Somsau, hvor vi har de her rismarker, vi følger i 2017-sæsonen. Og som man kan se her, fra den tid, hvor vi startede med at filme, hvor det kun var sådan nogle små myggestrå, og så til bare nu her, hvor vi er en halvanden måned henne, så er selve strået jo meget tykkere. Og der er kommet mange flere blade. Den har jo simpelthen eksploderet. På den måde forstår det, at der var jo slet ikke så mange strå, dengang de lige blev sat. Så det er en rigtig godt tegn på, at væksten her har det rigtig godt. Og så har vi jo den der, hvor vi siger ding, ding, og så kryver de sammen. Ding, meget sjov den der. Rigtig flot marker. Det man kan se, det er godt på, det er jo selvfølgelig, at stråene og jamen, hele marken er jo lige høj. Det er ikke sådan, der er nogen, der er små, der er andre, der er store. Det her, det er jo en mark, der står fantastisk flot, vil jeg sige. Rigtig lækker at komme ud og se, at de har nogle gode rissorter og nogle gode råvarer, de kan stå og bruge til at og plante med. Og det gør jo, at når man så kommer ud og ser her, så er marken faktisk lige høj hele vejen rundt, og der er ingen ukrudt i det her. Det her, det er ren ris. Det er bare så flot. Det ser bare så godt ud, det er helt vildt. Det var jo her, når jeg lige vender mig om, så kan man se, at hvis man kan huske den første video, jeg lavede, så var det jo lige her, hvor det er den lille plet her, hende damen, den ældre dame, hun stod jo og skar toppen af alle de her bundede risplanter. Det var lige her, og så var det her bag ved mig her, man plantede ud dengang, og så gik de ud af med planterne, og så fik man dem sat i løbet af et par dage her. Og så op til nu her, hvor man faktisk ikke kan gå hul mere. Nu er der både vand, de står jo simpelthen i knæhøjde, vand op til knæerne her. Og det bliver de ved med, helt indtil en måned før de skal høstes, så vil der være vand i alle rismarkerne her. Det er et rigtig fedt system, med masser af vand og ingen ukrudt. Men den der, du tager vandet væk, så vælger ukrudtet op og vil kvæle risen. Men det kan de ikke komme til her. Ukrudtene må give sig og dø hen, når det er, at der er ingen. Eller når der er sådan, der er vand i Danarana, altså når der er vand i rismarken, så er der simpelthen bare ingen ukrudt. Så det er et smart system. Bare noget vand ind til at holde ukrudtet nede med. Jeg prøver at se, om jeg kan finde en strå her, hvor man kan komme til at filme sådan, det rigtig kan ses. Lige nu her, der er lidt sky på, de er 60 cm høje. De her strå her, 60-70, er 60 cm, vil jeg sige, de er. Og de bliver jo nok en meters penge. Så det bliver spændende at se, om ikke ret lang tid. Så kommer der jo... så kommer der jo starter, der kommer med at komme ris på. Og så må vi se, hvor mange riskorn, der er på et strå. Og så kan vi jo hurtigt regne ud, hvor god en forretning det er. Fordi vi har jo fundet ud af, at han brugte 2 sække ris til at plante ud i hans danare for at lave gar, for at snakke det, for at sige det på dansk, så brugte han 2 poser ris til at lave 7 leg, og ham følger vi selvfølgelig også op på, så vi kan prøve at sammenligne hans 2 poser ris med den høst, han så får på de 7 leg, hvor mange gange han får sine penge tilbage. Det er sådan lige en lille update herfra, og så ses vi lige snart, vi lige kommer frem til næste update. Kan I have det så godt indtil. Vi ses. Hej.